I den her video der prøver jeg kort at gennemgå, hvordan man bruger laserskæreren. Der er lige nogle tips til, hvordan man kan se videoen, og herefter en introduktion til, hvordan man laver filen. Videoen er tiltænkt personale ved Megaspace, og den er lavet lidt som sådan en guide-video, hvor man kan pause, når end man vil, hvis man vil læse noget, eller hvis man vil se nogle flere detaljer. Det første man gør, det er så at lave filen. Det kan man gøre i Adobe, man gør det i Illustrator, man gør det i Canva, man gør det, hvad man vil. Det vigtige er bare, at man sætter filen rigtigt op. Jeg plejer at lave en fil, der passer med det laserstykke, jeg gerne vil skære, fordi så passer den, når man også skal smide den ind i et rigtigt dokument. Så det første, man gør, er at oprette dokumentet. Hertil kan man så tilføje en figur, eller hvad man nu gerne vil lave, inde i det her dokument. Og det gør man bare, ligesom man gør i alle andre dokumenter, laver man en fil. Og her er det så vigtigt, at man vælger den rigtige kant og den rigtige fyld. Det er vigtigt, at man ikke har noget fyld, hvis man ønsker, at der ikke skal være noget, da den ikke kan læse andre farver end 0, sort og rød. Så man kan bare starte med at fjerne den, og så gøre kanten sort. Og den skal være helt sort eller helt rød, afhængig af, hvad for en effekt man gerne vil have. Om man skal skæres helt igennem, eller om den skal graveres. Herfra kan man så tilføje noget tekst. Det gør man også bare, ligesom man gør i alle andre programmer. Tilføje tekst og skriver, hvad man nu gerne vil skrive, gør det den rigtige størrelse. Og herfra er det vigtigt, at man får det lavet om til curves. Og det gør man ved at højreklikke. Man kan gøre den sort først, og så kan man højreklikke og trykke Convert to Curves. Og når man zoomer ind, kan man se, at den har sådan en streg hele vejen udenom. Og det er fordi, den har lavet en kant og et fyld. Og der er det vigtigt, at man så fjerner fyldet og eventuelt kanten. Hvis man nu for eksempel ikke ønsker, at den skal skære igennem, så skal man sørge for, at det hele af kanten er sort. Og hvis man ønsker, at teksten skal skæres igennem, så skal man sørge for at gøre den rød. Og så skal man eksportere filen rigtigt, og det gør man ved at lave den til en PDF-fil i høj kvalitet. Det man gør ved bare at markere filen her, og så trykke Export. Og det er også, at man gør det i Illustrator eller Canva, så det er lidt den samme proces. Sørg for, at det bliver en PDF-fil. Det er den laserskærens programmet læser bedst, og vælge høj kvalitet. Og det er vigtigt her, at der er transparent background, og at man har lavet alting til curves. Både sin tekst og sine figurer. Herfra der går man så over og tænder for lasermaskinen. Det gør man ved først at dreje knappen over på væggen, som sørger for, at ventilationen er startet. Og når ventilationen er startet, kan computeren starte. Så kan man finde sit materiale. Det kan man også finde hernede i restproduktet. Vi har sådan et princip om, at man skal bruge rester først, før vi bruger nyt. Så der kan man lige starte med at finde det materiale, man gerne vil bruge, og tage et reststykke. Og det reststykke kan man så smide ind i lasermaskinen, før man fortsætter. Det er lidt lige meget, hvornår det her sker. Det kan man gøre før eller efter, man har tændt for computeren. Når produktet ligesom ligger, eller materialet ligger i laserskæreren, så går vi over på computeren og sørger for at få åbnet filen rigtigt. Når computeren er tændt, så går vi ind i dokumenter og finder det USB-stik, man nu har lagt. Og her højreklikker vi og åbner med CorelDRAW. Og der er det vigtigt, at der kommer en pop-up-boks frem, som siger, om man vil convert tekst til tekst eller til curves. Og der skal man vælge, at man gerne vil have den til curves. Og dukker den her boks ikke op, så er der stor sandsynlighed for, at ens fil er corrupted. Nu går man ind i sin fil her, og så sørger man for, at alt har den rigtige farve. Og der skal den røde farve være FF0000, og den sorte være 6x0. Og man sørger for, at kanttykkelsen er hairline, så man vælger, at alt skal være hairline og have de rigtige farver. Og når man er sikret, at alt er hairline og har de rigtige farver, så kan man printe. Og måden, hvor man printer, er, at man egentlig markerer det hele, eller siger Ctrl-Alt, og så siger man Ctrl-P. Og herfra kan man trykke OK. Og når man har trykket OK, så skal vi ind i printprogrammet, som ikke er CorelDRAW. Og det gør man ved at trykke på den lille røde knap, enten nede i hjørnet, eller finder Universal. Når man har åbnet programmet her, så er der nogle forskellige funktioner. Der er en flyt-funktion. Flyt-funktionen gør, at vi kan rykke rundt på vores print, så det kan ligge sig rigtigt i forhold til, hvor materialet i selve printeren det ligger henne. Og så er der en lille laser-ikon, som gør, at vi kan se, hvor laserskæren egentlig er. Altså hvor laseren er i forhold til der, hvor vi ønsker at skære. Og det ser ud sådan her, når man rykker. Så klikker man ligesom, jeg gerne se det her hjørne og det her hjørne. Og på den måde kan man teste, om ens print nu egentlig også er inden for materialets dimensioner. Når man har gjort alt det, så er det vigtigt, at man får valgt at loade det rigtige materiale. Og det er egentlig sætningen af laserens styrke, sådan set. Så man går over i computeren og trykker på Settings, og så trykker man Load. Og når man har trykket Load, så finder man enten den rigtige fil. Hvis man nu fx gerne vil køre med MDF, så finder man den, der hedder New MDF, og åbner. Og her kan man så justere lidt i forhold til, om man ønsker, at den skal enten skære langsommere eller stærkere, eller hvad det nu kunne være. Når man trykker Load, så trykker man OK.
Og når man har trykket OK, så er det vigtigt lige at tjekke, om alt nu er, som det skal være. Og det gør man ved at trykke over på timers og trykke på start. Og så kan man se, hvor lang tid det vil tage. Og se, om det er realistisk. Og er det nu en realistisk tid, lad os sige, det er et meget, meget simpelt print, og den siger, at det tager 7 timer, så er det ikke realistisk, så er der noget galt i filen. Men er det nu realistisk, så trykker man bare print. Og når man har trykket print, så inden man trykker på play-ikonet, så skal man lige trykke på den røde knap og tænde for ventilationen. Og herfra trykker man så på play-ikonet, og så starter printet. Og det er vigtigt her, at man ikke kigger direkte på flammen, men at man tager de her laserbriller på, som ligger over ved laserskærmen. Og når printet det så er færdigt, så kan man lige lade den ligge et øjeblik, til at røgen ligesom er væk. Og herfra kan man så åbne op og se, om den nu er skåret igennem. Er den ikke skåret igennem, kan man køre den en gang til. Så det er bare vigtigt, at den ligger præcis samme sted, ellers får man dobbeltkørt. Er den skåret igennem, så er det vigtigt, at vi får lagt det her over i ventilationsskabet, hvor det afhængigt af materialet skal ligge i enten 15 minutter eller en time. Og restproduktet kan komme ned i kassen nedenunder. Der er også ventilation hernede, så det er fint, at man bare smider resten derned allerede. Og når tiden så er gået, så kan man tage sit materiale ud, og så er man egentlig færdig. Så skal man bare slukke for både laserskærmen og for computeren, og så er man færdig. Og det var det.